forbindelse med, at byrådet har stillet sig selv nogle opgaver i forhold til den kommende midtby-strategi, altså hvordan skal midtbyen udvikle sig, både i forhold til bosætning og detailhandel, infrastruktur, så er der jo kommet en plan frem fra AP Pension og Casa Entreprenørselskabet om, at de efter en lang tids afdækning er kommet frem til, at det at bygge et butikscenter over på det, som vi i folkemåne kalder Kvickligrunden, det faktisk giver bedre mening at placere sådan et nyt butikscenter her på Rådhusets placering. Jeg synes, det er en utrolig spændende plan. Jeg synes, det er en meget ambitiøs plan. Og der skal ikke være nogen tvivl om, at jeg på alle mulige måder vil forsøge at få afdækket, om det her ikke kan realiseres. Fordi det kommer jo sådan set til at række ind i den vision, som vi har som byråd. Altså det der med at binde Bilka-området tættere sammen med Søndergade. Hvis det kan løse udfordringen med at flytte VIA ned på det, vi kalder Slagterigrunden. Samtidig med, at vi kan få løst vores infrastruktur og jeg tror, det som jeg kaldte visionen om at få åen frem igen. Hvis det kan kombineres på nogen som helst måde, så kan vi jo ligesom slå en stor knude på alle de her projekter i det ene projekt. Det er også klart, at min opgave som borgmester, det er jo at sikre mig, at alting kan ske på det der her økonomisk, fagligt, solidt grundlag. Det er det første, jeg altid starter i min politik, fordi hvis vi ikke har økonomien med os, så får det jo store konsekvenser ud i hele kommunen. Og det her er en stor plan. Borgerne private kroner, men så sandelig også med kommunale investeringer i. Men jeg lægger ikke skjul på, at jeg er begejstret om de her tanker. Jeg lægger ikke skjul på, at jeg vil gøre mit yderste for, at vi får realiseret de her tanker, men det kommer til at kræve noget afdækning af noget analysearbejde og en mindst lige så vigtig og vigtigst et økonomisk afdækning af, om det her det også er noget, som vi kan løfte rent økonomisk. Men lad mig sige det klart. Jeg tror på, at det her kan lade sig gøre, hvis alle partnere er sammen, og det vil sige alle de interessenter, som jeg nævnte før, som skal være med i sådan en rokade. Det vil jeg gøre mit yderste for, at de er med, men i sidste ende, så ligger det jo på andre skrivebord, men vi skal forsøge at afdække det, og jeg tror på det, men det kommer til at ske ud fra et økonomisk sund grundlag. Det vil ændre Horsens fra at være en provinsby til at være en storby. Det vil være med til at påvirke, at vi også i fremtiden har en endnu stærkere detailhandel, handelsby, og der vil være endnu flere mennesker, der vil have lyst til at flytte hertil. Det giver udvikling. Jeg går ind for udvikling, både nu og i fremtiden. Og at det er den dagsorden, jeg sætter mig her på bordenden i byrådet på, det er, at der skal være vækst. Vækst er afgørende for, at vi kan fastholde et velfærdssystem i en kommune af vores størrelse. Så meget spændende tanker. Det er jo ikke hver dag, der kommer nogen ind og foreslår investering af 2-3 milliarder private kroner. Det er jo klart, at man på alle mulige måder bliver fascineret af det. Men som sagt, nu skal vi have det her afdækket, og så finder vi ud af i løbet af det tidlige efterår, om det her det kan realiseres.